abdikerar. Jeg har besluttet, at det er nu, der er det rigtige tidspunkt. Den 14. januar 2024, 52 år efter at jeg efterfulgte min elskede far, vil jeg træde tilbage som Danmarks dronning. Jeg overlader tronen til min søn, kronprins Frederik. Et nifoldigt leve! Den 14 januari 1972 tillträdde drottning Margrethe som Danmarks monark. Efter att